Ay, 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 ay. Så vi er taget til København i dag, da vi skal til Ed Sheeran-koncert. Det fik mig og min lille søster nemlig julegave, og vi skal være afsted i 3 dage. Og det er så i dag, vi skal til Ed Sheeran-koncert. Så jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil tage jer med. Mit outfit for i dag, det bliver den her gule top og så den her gule nederdel. Og det ser seriøst så flot ud, fordi det ligesom matcher. Så vi er lige ankommet til hotellet, så jeg tænker lige, at jeg vil vise, hvordan det ser ud. Og jeg har faktisk lavet en København-vlog for lige præcis et år siden nærmest. Og der var vi faktisk på præcis det samme hotel, men det sådan, ser lidt anderledes ud, så jeg tænker lige, at jeg vil vise det alligevel. Så det første, man ser, når man kommer ind ad døren, det er egentlig bare toilettet. Og så er der også en bruser. What? Oh, it's Holly's new trousers. Og lige hun købte nogle nye bukser i Urban Outfitters. De er sygt seje. Vil du fortsætte roomturen? Yes. Så det er bare the altan. Og sidste gang, da vi lavede roomtour, der sagde vi, at det her det hedder en terrasse, men det hedder altså en altan. Whoopsies. Så har vi stuen her. Oh yeah, og den hører så sammen med sådan en spisestue, eller hvad man siger. Og det her, det ser jo så mærkeligt. Der er sådan en lille... Altså, det giver sgu da ingen mening. Det var sådan midt indeni. Og det er bare sådan en lille... Altså, det giver slet ingen mening. Like, hvis der er nogen, der ved, hvorfor man har hængt det her op, så skriv det ned i kommentaren, fordi det er bare så random. Og så er køkkenet egentlig bare her. Bum bum. Og herinde, det er så vores forældres værelse, de er lige derinde, fordi jeg har sagt, de skulle gå derind. Fordi ellers kunne jeg ikke lige filme det her. Men hvis vi så går herind... Så er der så et til badeværelse. Og jeg tænker egentlig bare, at det her badeværelse er nok det, mig og Holly kommer til at bruge. Fordi vores værelse, det er herinde. Og copyright musik! Så det herinde, det er mig og Hollys værelse. Og det ligner seriøst bare præcis det samme, som da vi sidst var her. Hvor et vindue, det er bare i den forkerte side. Så jeg købte faktisk også én ting inde i Urban Outfitters. Og det er den her taske. Altså seriøst, den er så mega cool. Og den var i sådan en vintage afdeling. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer. Men der stod egentlig, den kostede 350 kroner. Men så da jeg købte den, så kostede den, hvis kun... Jeg tror, det var 62 eller sådan noget, så den var sat sygt meget ned. Hvorfor? Det ved jeg seriøst ikke, fordi det stod ikke på prisen. Der stod bare 350 kroner, men jeg fik den til 62, så seriøst, det er et mega godt fund. Godmorgen folkens, så det er dag 2 i København, og i dag der skal vi ikke sådan sygt meget, vi skal bare lidt ud og shoppe, og så i aften der har vi så bestilt bord ved en restaurant, vi også var sidste år, så det er bare sådan lidt det, vi skal i dag. Det kan også være, der kommer til at ske noget andet, men det er i hvert fald det, der sådan ligesom er planlagt. Outfit of the day. Lidt dårligt vinklet, men og ja.
Hvad fanden skulle jeg filme det for? Er det en gris? Men du lå nu, du døen. Så det er de her, jeg synes, jeg vil have. Jeg er ikke helt sikker på, hvad for en jeg synes er fedest. But like, they're so cool. Lige om lidt, så skvatter du altså, hvis du ikke vender dig om. Så det er et par timer senere, vi har bare sådan lige slappet lidt af her på hotellet, og så har vi lige været ned og bestille billetter til den nye Minions-film. Men jeg tænkte lige, at inden vi så ud og spise, at jeg lige vil hurtigt vise de sko, jeg købte. Jeg købte nemlig nogle sko inde i Dr. Martens butikken, og det var nemlig sådan nogle her, jeg har let efter sygt længe, og nu fandt jeg endelig dem, og jeg synes seriøst, de er så seje. De ser sådan her ud, og de er seriøst så mega seje. Jeg glæder mig så meget til at bruge dem med nogle hvide sokker i, og så til nogle kjoler og nederdel, eller med strømpebukser i og sådan noget. Det kunne seriøst være så fedt, så det glæder mig sindssygt meget til at få dem brugt. Det er sidste dag i København, vi tager nemlig hjem i morgen, så snart vi vågner. Men vi skal til at ud og se sådan noget lys. Jeg skriver lige på skærmen, hvad det hedder, fordi to be honest, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. So here's the fit for today. I have my new shoe phone. Ja, hold i det æg. Er det ikke? Fuck, hvor sjovt. Ej, ej, ej. Det er så svært. Smaske drenge. Ej, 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 ej.
Hvad skal du ellers have? Vil jeg have et træst om den kardinals? Vi er lige netto og handle ind til aftensmaden, så vi ikke skal til at ja, senere. Ja. Det er et par timer siden, at jeg sidst lige filmede, men nu skal Maja holde i biografen, fordi der seriøst er en biograf sådan et minut væk fra, hvor vores hotel er. Så nu skal vi ind og se den nye Minions-film. Jeg seriøst elsker de her biler. Det skal vi ikke bare tage? Jo, sådan to her. Let's go! Ind og se Minions. Det kan noget. Vi er de allerførste, der går ind. Vi gik ind lige da de åbnede. Der er næsten nogen, der finder det. Det er også så meget bedre, end det vi har herhjemme. Jeg synes, ingen har inde lige nu. Ej, der er en popcornholder. Er vi sejt? Ja, du trykker på knappen. Men der sker ikke noget. Ej, er min ødelagt? Hvor er det knap, der er masse? Ej. Prøv at gå nice. Man kan lægge sig helt ned. Det er bare fucking lækker. Ej, jeg synes bare, det er fucking sjovt at lege med nu. Kommer til at gøre det live. Jamen, vi kunne ikke engang nå lige. Jo, du kan. Jo. Hvad lige hun siger, at jeg skal lægge mig ned i den her skæld? Ej, det kan jeg ikke. Jeg er bange for, at den går i stykker. Nå, farvel. Hvor skal vi gå hen? Vent, jeg skal lige flippe kameraet. Fuck, jeg er lort til det her pis. I'm a vlogger now.